Åh, jamen, du hører som ikke for min skyld. Tænk, at du virkelig står her, Clara, lyslevende i min stue efter alle de år. Ja, det var også et vanvittigt indfør. Nej, nej, ikke spor. Hør, lad mig tage din pæk. Åh, nej. Og der ligger violinen. Sidste gang, vi talte sammen, lå den også på bordet foran os. Vi havde spillet. Foralkvintetten. Nå, du husker. Jeg har ingenting glemt fra den gang. Det er, lad mig sige, det er over 26 år siden. Conrad. Ja, du har ikke synes, det er underligt at opsøge dig, men... Men I måtte tale med nogen. Netop. Hvad er det? Jeg må lige... Jeg har også kartofler over. Åh, oh, så forstyrrer jeg dig i middagen, hva'? Nej, tænk ikke på det. Jeg vil da hellere snakke med dig. Det er mig. Åh, oh, tak. Tak. Nå, oh, tak. Den er helt ny, hva'? Ja, næsten. Lad mig nu høre, Clara. Du har det godt. I er raske. Karl er jo en bank, ikke sandt? Jo. Og jeres børn? Sæt dig i sofaen. Tak, tak. Ja, ja, vi har nu kun en datter. Hun er faktisk lige blevet forlovet. Så ganske udmærket. Jo, husk lov det. Går også ganske godt. Og så siger du, ikke sandt, at mor fik et lille befindende, ligesom vi skulle ud af døren, og hun måtte lægge sig. Ja, jeg skal nok. Hvor er jeg pragtfuldt. Hvad var det med mor? Hvorfor vil du ikke sige det? Du så det jo selv. Mor er syg. Men hvad kom det over? Jeg vil vide det. Mors nerver. Lidt hysteri. Åh, der har vi jo... God aften, herr Møller. God aften. Og velkommen i bunkerlommen. Jeg er som fortryllet. Fast en Aladdin i vildunderhulen, uden at frugterne dog er sten. Nej. Og der har vi her Jimmy. Ja. Og frøken Svendsen vil jeg rart bringe ham ned i køkkenet. Det er bare for, at han hylder hele huset ned. God aften, kære. Ja. Aha, den nye kreation. Prima, prima. Det må jeg sige, du har en god smag. Også i hver jer kæreste. Gerda, skal ikke have et kys? Ikke nu. Du ødelægger jo hele masken. Nå, ja, selvfølgelig. Skal vi ikke gå indenfor? Jo. Værsgo, det er denne vej.